valgt håndboldlinjen på Vanden Efterskole, da jeg har spillet håndbold i rigtig mange år, størstedelen af mit liv faktisk, og håndbold er en rigtig stor del af min hverdag derhjemme, og det kunne være fedt at komme herud og gøre det endnu flere gange, end jeg gjorde derhjemme. Det er helt sikkert grund til, at jeg har valgt håndbold. Altså, træner har lavet nogle ambitioner fra starten af året og siger, at altså, det er jo ikke for sjovt, hvis man skal alligevel have noget med herfra, og man skal udvikle sig. Og det tror jeg, det er rigtig godt for os alle sammen. Altså, samtidig så har vi også den taktiske træning, hvor vi øver nogle bakkryds, nogle fløjkryds, nogle indløb. Og det er altid fedt, at man... Ja, det man gør til træning, det kan man ligesom drage med i de kampe, vi spiller mod blandt andet andre efterskoler, hvor vi enten tager ud på deres efterskole og ligesom ser en anden efterskole, eller bliver på vores og har opbakning for eleverne her. På pigehåndboldsiden, der træner vi nogle gange vores hurtighed og vores effektivitet, og det gør vi blandt andet ved noget, det er noget med en stige, hvor vi ligesom løber og skal bevæge fødderne i forskellige mønstre. Og på det område, det har jeg faktisk udviklet mig rigtig meget. For da jeg kom herud, der var der den her bestemte øvelse, jeg simpelthen ikke var så god til. Men efter nogle gange træning og noget gå på min side, så er det altså lykkedes for mig nu. Så man udvikler sig altså også herude. Og det er fedt, at man egentlig gentager nogle øvelser, så man får muligheden for at forbedre sig. Altså, der er mange forskellige slags træning. Vi har fysisk træning og koordineringstræning hedder det. Men det er også fordi, at vi har, der er egentlig, jeg tror, der var 4-5 stykker i starten, som havde faktisk forholdsvis dårlig motorik. Og så er det er jo fedt nok, at man kan komme ind og se, at vi har for eksempel, jeg nævner jo så ikke nogen navn, men vi har en fyr, som ikke er så god til at bevæge sig. Og det er jo fedt, at man kan se via nogle af de her træninger, som man så har trukket over fra fodbold til håndbold, at det lykkes egentlig. Og det er jo fedt på begge sider. Og det er fedt, det bare virker. Det er altid fedt, når der er noget, der lykkes. Altså... I håndbold er det jo ikke kun at spille med bold og sådan noget. Når man så er blevet så stor som os, så er det også vigtigt, at man får lidt fysikken med sig. Fordi ellers er det svært at komme igennem. Så man mangler måske lige de sidste 10%. Og det har vores træner så valgt at fokusere på i år. Altså, men til håndbold, der har vi også noget styrketræning. Vi har noget løb. Ofte så starter vi for eksempel træning med at være udenfor at løbe nogle runder. Og ligesom sammensætte det med noget styrketræning. Og nogle gange laver vi også en anden form for styrketræning. For eksempel det, vi kalder brutal mave. Hvor vi ligesom ligger på sådan en buk og laver nogle brutale maveøvelser, hvor maven virkelig kommer til at arbejde for sagen. Og bagefter kan man faktisk mærke sine mavemuskler, og det er fedt, at man ligesom får noget afveksling i den styrketræning, hvor man ellers normalt bare tager normale mavebøjninger, som de fleste nok kan til. Det er fedt at få noget afveksling i træningen.